Hej, jeg hedder Gorm Glistrup og er 16 år gammel, kommer fra Danmark af. Jeg er her i Thailand lige nu på marineprojektet, hvor vi dykker hver dag. Kommer an på, hvor vi skal hen af. Som regel, vi dykker 2-3 gange i ugen, flere gange om dagen, hvor vi tager bussen ind til Ao Nang Strand og tager ud og dykker i et par timer og kommer hjem igen og skriver ned, hvad vi har fundet og hvilke fisk vi ser. Vi laver også noget, der hedder mangroveplantning, hvor vi tager vi lidt senere sted, men når at komme hjem inden middag, inden det bliver alt for varmt, hvor vi planter en masse mangrove, og vi samler også frøene. Vi har også noget, der hedder beach cleanup, hvor det er som regel om fredagen, hvor vi kommer og gør rent på stranden, ligesom det her, for at passe på vores natur og gøre rent efter det svineri, der er blevet lavet. Hvad jeg bedst kan lide ved mit projekt og det sted, jeg er lige nu, det er rigtig svært for mig at forklare, fordi vi bor i et tropisk paradis her. Vi bor på et hotel, og alle folk er super rare. Det er som om fund. Mere kan jeg forlange, altså. Det er det bedste, jeg ved.